I dag skal det handle om saltindhold i brød. Formålet var at finde saltindholdet i brød igennem forsøg. Som apparatur brugte vi en burette, en lille glastrakt, magnetomrør, en 250 ml konisk kolbe, til sidst brugte vi en vægt. Stofferne eller kemikalierne, vi brugte i forsøget, var 0,100 mol per liter sølvnitrat, 0,1 mol per liter kaliumkromat, universals indikatorpapir og noget fast kaliumkarbonat. Og igennem forsøget, eller for at lave forsøget, gjorde vi sådan, at vi afvejede 5 gram brød og smuldrede det fint, efter vi overførte det til en 250 ml kolbe, hvor vi samtidig tilsatte 50 ml vand og omrørte i 10 minutter. Imens den var i gang med at omrøre, fyldte vi en burette med sølvnitrat og nulstillede buretten. Efter de 10 minutter var gået, målte vi pH-værdien. Vi tilsatte 10 ml kaliumkromat opløsningen, hvorefter vi titrerede den gule opløsning med sølvnitratopløsningen til en svag rødbrun farve fremkom, som ikke forsvandt igen. Vi kiggede på vores beregninger, og vi starter med forsøg 1, hvor vi skulle plotte vores resultater inden for forsøget. Vi starter med massen af brød, som jo var 5,00 gram. Koncentrationen, den var, som vi ved, den var 0,1 mol per liter. Volumen af sølvnitrat var 12,00 ml, og salt i brødet, det er stadig ukendt. Det er det, vi skal finde igennem beregningerne. I opgave 2 var opgaven så, at vi skulle beregne stofmængden af forbruget af sølvnitrat. Og formlen for den beregning er så, at N er lige med molarmassen gange massen. Det har vi så overført hernede, hvor vi så har skrevet det op. Og vi ved, at sølvnitratkoncentrationen var 0,1 mol per liter, og vores volumen eller masse er 12 ml. Derfor får vi det til, at 0,100 mol per liter gange 0,012 liter bliver 0,0012 mol. Det er så vores stofmængde. Vi hopper videre ned til opgave 3, hvor vi skal finde ud af, hvilken stofmængde natriumklorid brødet indeholdt. Og for at finde saltindholdet i brødet, skal vi opskrive de nødvendige reaktioner, som finder sted i forsøget. Og det første vi gjorde var som bekendt at tilføre sølvnitrat, som så bliver til Ag+ ioner og NO3- ioner, når de bliver opløst. Ag reagerer med Cl-, som allerede findes i opløsning i form af brødet. Og tilsammen danner de så sølvklorid, og det er så det hvide bundfald, som vi ser i kolben. Fordi vi hele tiden tilfører Ag-ioner, er det klorid, der er den begrænsende faktor. Derfor når vi ved, at vi bruger 0,0012 mol Ag-ioner i en 1-til-1 reaktion, betyder det, at der er den samme mængde mol klorid som sølvioner. I opløsningen bliver der også dannet natriumklorid. Den Na+ ionerne går sammen med Cl- ionerne. Og hvis vi nu her ved, at der er 0,0012 mol klorid, og en reaktion til salt er i forholdet 1:1:1, og derfor er der 0,0012 mol salt i de 5 gram råbrød, da de reagerer i forholdet 1:1, og derfor betyder det, at der må være det samme antal mol, som vi fandt ud af i sidste opgave. I opgave 4 skulle vi så beregne natriumklorids molare masse. Og det gjorde vi ved at slå op i et periodisk system, og så fandt vi ud af, at natriums molare masse er 22,99 gram per mol. Klorids molare masse er 35,45 gram per mol. Det vi gjorde var, at vi simpelthen bare plussede de to tal sammen, og det gav så 58,44 gram per mol. Nu da vi kender molarmassen af natriumklorid, kan vi beregne massen af salt i brødet, og tilmed kan vi finde indholdet af natriumklorid i masseprocent. Så formlen for udregning af massen ser ud således. Massen er lige med molarmassen ganget med stofmængden. Og vi kender jo molarmassen, den har vi fundet i forrige opgave, den er 58,44 gram per mol. Der ganger vi ved vores stofmængde, som vi fandt i opgave 3. Og der får vi, at resultatet er 0,070 gram. Så derfor ved vi, at saltet i vores 5 gram brød vejer 0,070 gram. Og grunden til, at vi får det i gram, er på grund af mål. Det går ud med mål, som man kan se heroppe. Mål her, går ud med mål her, og så får vi resultatet i gram. Så hopper vi videre ned til masseprocenten, som vi også skulle beregne. Og formlen for den ser ud således. Masseprocent er lige med massen af stof, divideret med massen af blandingen, og så ganger vi med 100 for at få det i procent. Massen af vores stof, altså saltet, var 0,070 gram, som vi fandt ud af lige før. Det dividerer vi med 5,00 gram, da det var så meget brød vi havde.
så ganger vi med 100 for at få det i procent. Og der får vi, at masseprocenten er så lige med 1,4%. Og igen, gram går med gram, så vi får vores resultat i procent. Kan vi se her. Gram går med gram her. Og vi står tilbage med procent. I opgave 6, altså den sidste opgave, galt det om, at vi skulle sammenligne resultatet fra opgave 5 med en salgdeklaration for brødemballagen. Og vi har fundet brødemballagen for den pakke brød, som vi brugte til forsøget. Og der kan man se, at der er 1,2 gram salt i, kan man se her. Og vi fik jo i forrige opgave, at vores masseprocent var 1,4%. Og det ligger jo ret tæt på tallet for brøddeklarationen. Men det er klart, at det er svært at ramme helt præcist. Og grunden til, at det er svært at ramme helt præcist, det er fordi, der selvfølgelig er nogle fejlkilder forbundet med forsøget. Og dem vil vi tale lidt om nu. Eventuelle fejlkilder kunne være, at da der var, vi skulle veje brød, altså de 5 gram brød, kan det være, at der faldt en lille krumme brød ned på vægten, eller en lille vanddråbe ned på vægten, som gør, at der er nogle udsving i vægten. Så det kan være, at der enten kom lidt for meget, eller lidt for lidt brød. Og det kan være med til at give nogle udsving i resultatet. En anden fejlkilde kunne være, at vi aflæste forkert på buretten, da vi skulle finde ekvivalenspunktet på væsken. Det galt jo om at finde punktet, præcis hvor at væsken fik en bevarende rød farve. Men det kan være, at der er kommet for mange, måske et par dråber for meget ned i, og hvilket gør, at vi måske har aflæst forkert på buretten. Det kan være en anden fejlkilde.